Hej så alle sammen. I dag der har jeg tænkt mig at lave en video, som jeg lige vil lægge ud på vores kanal. Fordi vi har faktisk lavet et website. Altså en hjemmeside. Og altså vi skal først lige have betalt, så alle kan gå ind på den. Det har vi ikke fået gjort nu, men i hvert fald, når vi har fået lavet det, så skal vi gå på Google, skrive www.teammultiskaters.dk bare. Altså her, ikke? Ja, okay, godt. Det skal I så skrive. Og så kommer jeg ind på det. Og så står der her. Når jeg kommer ind på det, så siger den sådan her. Men det kunne jeg komme ind på forsiden, den siger det. Så siger den sådan her. Men så er det her, I kan se, her der kan I se den her video, som vi havde på YouTube. Og den har vi så lagt, den har jeg så lagt ind her på vores forside. Så man kunne se den, for det var vores første video, vi nogensinde har lavet. Så står der, det er en awesome kanal. Yeah. Altså, yeah man. Og vi har, der er så 44 besøgstal, men det er 4, jeg har været inde og redigeret den anden gang og sådan noget. Men det tæller ikke rigtigt. Og så står der din kurve, fordi jeg har nemlig også fået tilsat et webshop, så jeg kan trykke her. Webshop. Ej, dum reklame. Så jeg går fra forside, multiskate, til webshop. Og så det til videre, som vi har lagt ud, som man kan købe, det er Wax. Det er lagt ud til videre. Nu står der webshop, Wax. Pris 25 kroner. Wax til skate. Jeg kan gå hen på den. Og så læg beskrivelse. Wax til skating. Det er rigtig godt wax, som du også kan bruge til kantstenene, ramper og grindboxe. Og grindbox, ja. Eller noget i den stil. Vi har også vores eget slogan til vores wax. Få 3, betalt for 2. Eller få 5, betalt for 3. PS, det er hjemmelavet wax. Leveringen fra 1 til 2 hverdage. Og så videre, ja. Så, ja. Og så, vil vi igen. Der står der vores, hjemmeside. www.teammultiskaters.dk. I skal ikke skrive tid med stort der og M og S med stort. I skal bare skrive med småt hele vejen igennem, og det hænger sammen. Og så DK, ikke? Så DK. Ja, og så står der, velkommen til vores hjemmeside, hvor du kan se, hvor du kan se os lave en masse tricks, og hvor vi kører på rulleskøjter, BMX, løbehjul og skateboard. Vi kører på alt muligt, så kom og tjek vores kanal ud. Yeah. Og grund til at vi kører på alt muligt, det er fordi vi hedder multiskaters nemlig. Ja, så det er faktisk som... Så det er faktisk det her. Men ja, det er det jeg vil sige. Og så så håber vi ses en anden gang. Vi er nemlig i gang med at lave en ny skatevideo. Så ja, vi hænger. Og vi ses. Nå nej, jeg glemte lige. Den hedder, hvis der er mange af jer som så må I gerne eller skrive i kommentaren, hvad for nogle, om vi skal lave nogle andre slags former for videoer, eller hvad I godt kunne tænke jer. Så ja, skal jeg bare skrive i kommentaren eller på vores kanal, vores feed. Feedback eller hvad det nu hedder. Ja, men vi ses. Jo.